min hund, der var prutter mig lige nu. Jeg ved ikke, om den er træt eller ondt i maven, men prøv at høre. Det var jo der. Det var kun nogle af hans prutter. Det er meget ulækker. Jeg forstår ham ikke. Men nu skal vi prøve at have ham i rampelyset igen. Kom her, Bully. Han hedder Buller. Meget kendt navn, men vi havde ikke noget navn, så vi kalder ham bare Buller. Det er meget lækkert. Virkelig. Nå, jeg har stoppet, det er meget lækkert.